där inne bor Annie. Ja. De har hund också nu. Det verkar så. Här vaktar jag. Knack, knack. Knack, knack. Hej. Ja. Lugn i stormen. Hej. Vi pratar konstigt, men så är det. Hej. Ja, luktar du. Jag har köpt. Tack. Ja, det var gott. Hejsan, Fredrik. Vad hette hunden? Kessler. Vad hette han? Kessler. Kessler. Jag ska passa det. Ja, hon låter annorlunda. Man kan se det på honom. Snabbare. Det är för lite nya människor. Ja. Ringa om. Det gør ingenting, vel? Nej, det er fordi det er nye mennesker, og den er et nyt sprog. Det kan man høre, kan man se. Det synes jeg godt. Ja. Fordi der skal lige være sådan... Ja, sikkert. Se, hvad det er for noget. Hur länge har du haft honom då? I 5 måneder. 5 månader då, ja. Det är klart. Ja, och den är ju fortfarande en valp. Jo. Ja. Se, jeg filmer dig. Filma baksidan. Wow, vad kör du? Varsågod. Varsågod, så må jeg tage. Ej, nu holder du. Kommer fjernsyn. Spis den kage der. Ja. Nej, der er faktisk stadig mere. Tack. Så sætter du bare. Forsikringsselskab, jeg er uden til os, så har jeg så. Værsgo. Det kan snigga i kameran. Så bliver det til koden, og så bliver det lavet. Så ser jeg også meget vigtigt. Hvad koster det? Ja, det tror jeg. Så kan vi have det bare. Ved du hvad? Kan du bare spørge mormor? Det kan jeg ikke se, hvorfor det er svært. Det er billigere. I Danmark så koster det 60.000 for at køre. I Polen der kommer det køre. Det koster kun 15.000. Det der, det er... Det er billigt. Fordi det er så sådan. Det var... 30.000. Ser du det? Funkar det? Omkring. Fjerde. Så oven på maven, ikke? Der tænker man, hvad har I lavet? Det var jo festen. Det er Thomas vundet. Kom væk. Hoppa här. Ja, det var altså lidt spøjs, så tænker man godt nok lige. Ja. Mor skal bo der, vi bor der. Jeg har sagt Thomas skal flytte ind, så ja, så kan vi rigtig... Så kan I komme med, jo ikke også? Ja. Er det Thomas, du så? Det kan jeg faktisk. Och så vi ligger i. Thomas. Det har aldrig været meningen, at du lige det hus der. Det var noget, bare lige rigtig snart. Är det någon bland? Det siger de, at det er rent, men det tror jeg ikke, det er. Nej, för det är liksom rent så ska det ju Ja, jamen det er det. Der er heller ikke, der er ikke papir på, så... Og så ligner de ikke hinanden, og meget fornemmer, at den har meget mere sådan... Så håller man på en skatekamera. Egentligen så håller man så. Nu ska man saka upp här. Där er du jo! Jeg kunne slet ikke se dig! Ja, så det er for skidt. Gemmer du dig på mor? Det kan være. Man kan sætte.
Nej, man må tage en kyld og vaske af. Det er nemlig træls. Jeg håndvask. Nej, Kessler! Ned med dig! Jeg laver